Det var da vildt. Slitte Yrsa. God eftermiddag, venner, og velkommen til endnu en vlog på min kanal. Det er faktisk sent på dagen. Klokken er 15. Det, jeg har lavet i dag, det er sådan her. Ikke en skid. Jeg har bare ligget i min seng, og det skal man fandme have lov til. Jeg har haft en hård weekend. Jeg havde selv fødselsdag i torsdags, hvor jeg holdt bal. Så var jeg til Albertas fødselsdag lørdag, og i går redigerede jeg dagen lang, udover jeg lige var sammen med Signe og Anna, og her ligger jeg rigtig godt. I dag der er det blevet mandag den 7. februar, det vil sige ny uge, nyt liv, og det vil sige, at vi allerede er ret langt ind i februar af, at jeg synes, livet det er gået sin helt egen gang. Jeg starter vloggen lidt halvsen, det tænker jeg faktisk ikke gør noget, fordi at ellers så vil I bare glo på mig og ligge sådan her. Livet er herligt, og hele en fest, det blæser af helvedes til udenfor i dag, men der er blå himmel, så det gør ikke så meget. Lige nu har jeg lige lagt en ny video på min kanal, det er faktisk 3 kvarter siden, men det er altid spændende, når man har lagt en ny video, hvordan den sådan klarer sig, og hvordan kommentaren er, og jeg elsker at læse kommentarer og svare på kommentarer. Jeg ved godt, jeg har været dårlig til det, men jeg er begyndt at blive rigtig god til det, hvis jeg selv skal sige det. PT er jeg faktisk en lille smule sulten, så jeg tænker, at jeg lige vil bestille en Wii-salat, fordi det har jeg ikke fået i lang tid, jeg vil have en Cæsar. Så det gør vi lige, og hvis de har lukket, så bliver jeg mukken. Nogle gange så har de bare lukket, fordi de har fortrængt. Hvilket jo er fair nok, men åben lige. Man skal åbenbart vælge en drikkevare her i byen, eller hvad? Det bliver faktisk lidt irriteret over, at man kan ikke bare bestille en Cæsarsalat. Man skal have sådan en menu-agtigt, hvor man skal have en vand med. Og det synes jeg faktisk personligt er lidt åndssvagt, fordi jeg er overhovedet ikke tørstig, og jeg har vand i min hane, som er lige herude i køkkenet. Nej, tak så. Jeg finder lige ud af, hvad jeg gør, og så vender jeg lige til bags. Okay, det jeg blev nødt til at gøre, det var at bestille en WeDo-menu. Så jeg bestilte en Cæsarsalat, og så skulle man have brød eller dessert med. Så jeg valgte at bestille en raw bite, som er en dessert. Det giver ikke mening, og så en vand. I skal lige se, hvad jeg købte i går, fordi jeg var nemlig i Jysk igen. Jeg kan godt lide at gå i Jysk. Jeg har købt et gul bord, der passer til mit nye sengetøj. Nu lyset virkelig, virkelig dårligt herinde, men I kan lige få lov at se det her. Se, det er bare sådan en lille sødt. Det kostede 100 et eller andet. Jeg kan ikke huske, om det var 115 eller 150, eller hvad det faktisk var. Men jeg synes i hvert fald, at det er rigtig cute, og så kan der stå en lille blomst ovenpå. Jeg har fået mange, mange blomster. Burde jeg lige fortælle jer om mine planer i dagens anledning? Det, der kommer til at ske i dag, det er, at jeg skal virkelig, virkelig have verdens hyggeligste aften, ved jeg allerede på forhånd. Og det er fordi, at jeg skal mødes med Katrine Fisker og Anna Maria. Og hvis I ikke kender dem, så er de begge to YouTubere. Katrine Fisker har været veninder med i lang tid efterhånden. Og Anna, hun er sådan relativt ny veninde. Det er jo det, YouTube kan. Det er at føre folk sammen og give gode venskaber. Og især når man har den her kæmpe ting til fælles med at lægge videoer ud på nettet, som vi jo alle tre gør. Vi var også sammen her for et par uger siden, hvor vi også bare hyggede helt vildt, og det var en succes. Vi skal hjem til KH, hun bor ude i Ørestad, så jeg har lige en lille tur derud. Men jeg glæder mig, fordi at hendes gode kaffe er det hele værd. Den er hele turen værd. Nu tror jeg lige, at jeg vil gå ud og lave mig en lille kop kaffe, fordi at det har jeg brug for. Jeg har fået en kop i dag, men man kan jo altid drikke en mere sådan i løbet af dagen. I kommer lige med ud og lave en kop kaffe. Klar på ballet. Jeg har virkelig haft den bedste weekend i lang tid. Torsdag min fødselsdag, fredag havde jeg sådan en slap af dag, og så lørdag var jeg til Bertes fødselsdag, og det hele har bare været hygge. Jeg skal godt nok også i bad i dag, bare lige et lille bad. Vi går på knusglas, alt det vi slipper på. Det bliver simpelthen en sort kop kaffe i dagens anledning, fordi jeg har ikke noget mælk. Noget andet, jeg faktisk skal i den her uge, det er, at jeg ved godt, at jeg tit er i Aarhus, og nu tager jeg simpelthen til Aarhus igen. Men det er fordi, at torsdag, der skal jeg op på min gamle folkeskole, det har jeg været før for lidt over et år siden, og holde foredrag live Q&A-agtigt om det at lave det, jeg gør til dagligt. Så det glæder jeg mig faktisk til, det bliver vildt hyggeligt. Det er bare sjovt sådan at komme op på den skole, man har gået på og snakke med de gamle lærere og sådan noget, fordi det er jo 10 år siden, jeg gik ud snart. Det er det sgu i år. 10 år siden, jeg gik ud af folkeskolen. Der er sket meget siden, det er der sgu. Ja, så jeg tager til Aarhus på onsdag og bliver der til. Jeg ved det faktisk ikke. Nu vil jeg drikke ham her. Der står inde på Bolt, at min mad skulle være leveret nu, men der er ikke nogen, der har ringet på. Så hvis den ikke står ude foran min dør, så ved jeg ikke lige, hvad jeg gør. Det gør den ikke. Så må jeg jo lige skrive til Bolt, kan jeg mærke. Okay, nu har det lige ringet på, så nu er den her. Hej. Mums. Skal jeg lige unboxe det her nu? Det gør vi lige. Hvis det her det er en raw bite, så er den mindre end mig. Det er lidt spæsj. Jeg tror, man giver 25 kroner for sådan en her. Nå. Men lækkert nok. Og så en vand, hvilket er så åndssvagt. Men det her, det er fandme det hele værd. Kæft, hvor lækkert. Disco på mit værelse. Hvis I bor i København eller omegn, så skal I prøve video. Og jeg har sagt det før, men nu siger jeg det igen. Og så tror jeg lige, at jeg vil se lidt YouTube-videoer, fordi jeg kan se, at der er kommet en masse godt ud i dag. Det er også første gang, jeg drikker vand i dag. Så det var måske en meget god idé egentlig, at jeg lige fik sådan en med. Se den lige. Klokken den er blevet 4:30, og jeg er lige kommet ud af badet. Jeg er faktisk lidt i chok over, hvor lyst der stadigvæk er af, at klokken er 4:30. Det går sgu den rigtige vej, og det kan jeg lige. Nu skal jeg lige gøre mig lidt klar, så jeg ikke ligner en, der ikke vil leve livet. Og nu snapper de ind i vores Kap Verde-gruppe. Det er ret hyggeligt. Vi snapper stadig vildt meget derinde i forhold til, at meningen med den var jo egentlig bare, at vi skulle bruge den, da vi var på Kap Verde. Så nu gør jeg mig lige klar. Det er ikke så spændende for jer at se, for det har jeg godt nok vist hele mit liv faktisk, føler jeg.
Jeg er lidt spændt på, at vi skal have til aftensmad, fordi vi aftaler at lave aftensmad sammen. Jeg skal faktisk lige vise jer noget sjovt, som jeg slet ikke har vist jer endnu. Første gang vi var på Cape Verde, der fik mig og Julie jo en tatovering, hvor der stod no stress, fordi at bare som et godt minde derfra, og som sådan en lille venindetatovering. Og den var lavet hjemme ved en lokal. Det var en af vores venners venner, som bor der. Jeg har slet ikke vist jer det her, men I skal lige se, hvordan min den er endt med at se ud. Jeg tror, vi gav sådan noget 150 kroner, hvilket er virkelig billigt for en tatovering. Men I griner til gengæld også, når I ser det. Det er galt. Det er rigtig galt. For det første så kunne jeg virkelig ikke forstå, hvorfor det gjorde mere ondt at få den lavet. Og den plejer også lidt at klø og være sådan lidt øm bagefter, hvilket den slet ikke har været på noget tidspunkt. Det giver god mening, hvorfor. Prøv at se. Hvis I lige kigger her, hvor meget skrift er der tilbage? Det er jo helt galt. Det er ikke så godt. Nu smutter jeg, så ses vi, når jeg er done og når jeg er klar til at gå. Nu er jeg endelig kommet ud af døren. Det blæser. Der er rigtig gang i gaderne i dag. Det er simpelthen hyggeligt. Nu skal jeg med S-toget derfra, så skal jeg ned til Nørreport, og så skal jeg med metro derfra. Vil I lige se noget nu, så jeg har i min pung, og jeg har haft det i den i flere måneder. Det her valg er mig at redde. Det er faktisk meget hyggeligt. Lige at have det i sin lille pung. Her er der satme også gang i den. Jeg synes nogle gange, det her metro er et show. Jeg bliver tit forvirret. Men jeg skal i hvert fald mod Vestermark. Det er det, jeg ved. Okay, den går om et minut. Perfekt. Det var nemmere at finde for mig den her gang. Kan I huske sidste gang, der gik det fuldstændig galt? Jeg kunne overhovedet ikke finde det. Hej. Du ligner en, der får besøg af til middag hos holdet. Kom indenfor. Tak. Hej, Dodo. Hej. Mit øje, det tyder. Velkommen til middag hos. Tænk, hvis vi skulle have møde, det gad mig godt. Ja, faktisk. Jeg vil tabe, og det ved I. Nej, ikke på underholdning. Nej, underholdning, det var måske det eneste sted, jeg havde en chance. Så kan du bare have en lille snyder ude i køkkenet, der hedder Bo. Bo? Eller Ralle. Nå, fordi han er god til at lave noget, eller hvad? Det vil han sikkert gerne. Jeg bliver ved med at tale uden at være foran kameraet. Hej, nu er jeg kommet ind til KH, og det er allerede pishyggeligt. Nå. Ah! Ej, pejsen. Ja. Det er mig i en anden person, det her. Kig. Ej, der er så flot herhjemme. Se lige. Hvad er du ved at lave? Hello Fresh. Til dig selv? Nej. Er du så ikke sulten? Jamen, skal vi... Nå, er det det, vi skal, så? Skal vi ikke have noget at spise? Jo, jo. Ej, lækkert. Køkkenmor, det er jo til middag hos, så. Ja, det er til middag hos. Nå, men nu venter vi bare på Anna. Hvad er den lavet i dag? Jeg har ikke lavet en skid i dag. Så lå jeg her. Skal jeg gøre noget? Du kan vise snacks. Ja, jeg viser lige de snacks. Prøv lige smag den der ananasen. Den er virkelig god. Er det en ægte vare? Det ligner ost. Det ligner sådan nogle ostetern, og det gør det. Jeg har købt den skåret ud. Så er det ikke helt ægte, jo. Nå. Altså, jo jo. Er den god? Ja, det synes jeg. Mm. Det er længe siden, jeg har fået ananas. Ja. Vidste du godt, det er godt til hernede? Ja. Alle burde spise ananas noget mere. Ananas, småkager, nødder og hvad er det her? Det er alle mulige tørrede frugter og sådan noget. Så smager jeg lige på... Er det en dadelkugle, går jeg ud fra? Ja. Og de andre er med lakrids. Var man god? Der er hyggeligt herhjemme, så ved I det. Nu kommer Anna. Hallo. Juhu! Jeg lagde først mærke til kameraet. Hej, tak fordi jeg måtte komme. Ej, det kom jeg. Ej, smukker. Ej, det er hyggeligt. Tak. Tillykke. Har du en dejlig dag? Perfekt dag. Ej, jeg vil lægge her. Nu er vi alle tre samlet, og nu laver vi lige et thumbnail, fordi så er det overstået. Er I klar? Okay. Men er det bedst lige i stedet? Jeg laver lige den her. Ja. Yeah. Den er bur. Det er mig, der har lavet alt det her. Hvis der er en, der er queen of drikkevarer, så er det KH, og det er det. Det er så ærgerligt, når folk kommer i vand. Hun var næsten skuffet over, at Anna ville have vand. Jamen, nu er hun tvunget til at få noget af. Men har I fået sodavand i jeres opvækst derhjemme? Ja, jeg drikker så meget sodavand. Gør du? Ja. Nu er vi klar på noget mad. Ej, hvor er der hyggeligt her. Jeg er virkelig imponeret. Der er sådan en hyggestemning. Der er musens rige. Ja. Jeg elsker at hygge også. Ej, er det en god hylde? Ja, der man skal ikke købe de billigste. Nej, de smager så klart. Der er også dem her. Nå. Altså, jeg har også faktisk kan her Pepsi Max. Så har vi sat os til rette her hjemme med KH. Det er dejligt. Hvad skal du have? Ej, hvor er der hyggeligt. Jeg tager lige en billede. Ej, sådan en vil jeg også have. Ja. Tak. Tak, mor. Det er hyggeligt, det her. Jeg ved, hvad du laver. Du zoomer ind nu. Ja! Jeg kender dig. Man laver eller... ikke andet end at zoome ind. Det er dig. Det er dig. Er det ikke rigtigt? Ej, de betaler på mig. Får jeg tage et billede af jer? Ja, det må du da. Er du klar til bal? Ja, vi er så klar. Cute! Ja, man ser, det ligner min høne. Dejligt. Nå, men skal vi spise det her gode mad? Mumse, yeah, mumse. Ja, det gør vi. Ej, der er meget mad. Er det til mange mennesker, det her? Det er til 2 personer. Sygt! Ja, og det er ret vildt. Så er der bal. Har det ikke været ude i 2021? Nej, jeg tror ikke, jeg var rigtig nød. Det er ikke rigtigt. Jo. I 2021? Altså sidste år. Ja. Vi lever så forskellige liv. Ja. Det var da vildt, vildt vildt. Hvorfor er jeg så kedelig, Ole, herovre? Nej, altså jeg... Det er jeg ikke, når jeg er på floor, jeg lover det. Ja, ja. Blackman. De er seje til dig. Er det ikke rigtigt? Blackman er seje. Jeg har flest hår også. Ja. Jo. Men Blackman er seje, synes jeg. Ja, jeg elsker Blackman. Jeg vil gerne være kæreste med ham. Det forstår jeg godt. Ja, det forstår jeg godt. Han er lidt dirty. Ja, han er sådan lidt... Så skal det kun være én gang for sjov. Kun én gang. Ikke være kærester.
Du vil bolle med ham en gang? Ja. Ej, skal vi lave den der runde? Jeg tror, jeg vil giftes med ham. Jeg har lige fået et par solbriller af KH, fordi hun har 17.000 par af dem her derhjemme, fordi det er hendes yndlings fra Naked, og nu har jeg fået dem. Ja. Yeah. De er flotte til mig. Ej, de er flotte til dig. De er flotte til alle. Det er det, du sagde. Okay, lad os prøve. Det skal jeg så også lige se. Giv pæne. Skal vi lave latterhold? Ja. Det skal du. Jeg er så ude i dag. Det har hun heller ikke. Så nej, det skal ikke. Status er, at mig, Anna og KH, vi filmer en sandhedens team, så nu skal I lige have strøm på, og det bliver ikke en del af vloggen. Det bliver en video for sig, fordi det er fedt. Det er rigtig sjovt. KH sidder snart. Og nu skal vi snart tage en lille kaffe, når vi har spist færdig. Ja. Og så skal vi ud på altanen med hendes nye varmelamp. Ja. Er det ikke fedt? Jeg har to. Så nu kommer I laderen. Hej. Vi er færdige med at spise aftensmad. Er I klar? Du ved det. Kom. 3, 2, 1. Arme sandwich. Ved jeg det? Ved jeg det? Du ved altid, hvad jeg vinder, jeg så er sådan, kom. Bougie Ratchet. Spotvare afdeling. Jeg elsker spotvare. Den her er fra Netto. Spotvare. Er den? Ja. Det er musen. Coffee in the making. Vil I selv vælge en kop? Ej. Til jeg kunne godt tænke mig den her. Så den her, der er størst. Play Coffee Conversations. We are about 8. Suit is always late. I think I'm on time. Se, den skal helst være så uden så bobler. Nu er den varm, tror jeg. Ja. Det er spændende, jeg har ikke lavet latter i lang tid. Stop! Okay, det var virkelig dårligt. Ej, er du dygtig? Herhjemme, der låner man futter i kongen. Det gør mig, jeg vil gerne købe et par. De er søde. Ja. Nu går vi videre og drikker kaffe, og I skal have strøm på, hej. Nat glemte jeg at filme, men jeg vil bare lige fortælle jer, at vi har lige siddet her uden tid. Det er så hyggeligt ud før, det er fordi nu er det lidt rodet. I kan forestille jer, at vi har drukket kaffe her og spist cookies. Og har haft den her lille varmelampe og med tæpper. Nu sidder Nat her og skriver spørgsmål ned til den video, vi skal til at filme. Det bliver faktisk koldt. Så er det godt, at jeg lige kan få varmen på min pejs. Det her jo. Vi skal lige gøre noget. Vi skal lige gøre noget. Er du klar? Er du klar? Savage. Jeg vidste, at det var på. Jeg vidste, at det var på. Hun kan sådan her. Hvad skal du begynde at lave det? Ja, det skal jeg faktisk. 3, 2, 1. Vi er færdige med at filme sandhedens team, og hvis den er ude, så er den ude. Hvis den ikke er ude, så kommer den ud som næste video. Nu sidder vi her og har en lille chit-chat-talk. Ej, chit-chat, get ready with me. Ej, det synes jeg, vi gør det, når vi skal i byen. Jo. Vi har lige aftalt, at vi snart skal i byen sammen, og så kan vi lave en chit-chat, get ready with me. Ej, det er hyggeligt. Det er rigtig old-time YouTube-times. Ja, det gør vi. Jeg tæller only party, jeg only love my bed, and my mama, I'm sorry. Se det der hår der. Det er pænt. Du har pænt hår, faktisk. Du har rigtig dejligt, tykt, sundt hår. Ej, jeg gider. Men det går ind på sådan noget der. Ja. Det vil også gå mig på. Smag lige mango. Taste test. Jeg kan ikke lide det. Tag din mango-smag. Du bliver overrasket godt. Det her, det er tørret mango, og jeg ved ikke, om jeg tør. Jo, det smager godt. Venner, det er bedre end slik. Og sådan lidt healthy. Smager det godt? No. Ja, bedre end slik. Det smager ikke bedre end slik. Hvornår skal du i seng egentlig, Grete? Hvad da? Bare, hvornår jeg skal gå. Ud til mig. Men du skal gå nu. Jeg sænger tid. Hvornår går du i seng? I går sommer Anders nu. Gjorde I? Ja. 22. Lige noget at... Skulle I lige lave noget først? Hvad dejligt. Hvad fuck? Sådan en snak, ikke? No. Hvad fuck? Den snak kan jeg ikke. Hvad? Hvad så? Hvad så? Hvad er det? Min studiegruppe mødes på skolen i morgen. Ej, det siger du, at det kan du ikke, fordi du får håndværker. Hvad? Jeg vil have den her. Det ved jeg ikke. Nej. Hej hej, Anna Maria. Hej hej, Anna Maria. Hej. Klokken er blevet 22.13, og vi har lige fået et glas vin for meget. Ja. Ej, hvis vi ser vin, jeg købte i går. Hvornår skal vi drikke den så? Den der. Fuck, er det ja. K. sendte i går, at hun spiste dem her, og så sendte hun et billede af, at der var en tilbage, og spurgte, om jeg ville have den i dag. Så har jeg fået denne ene. Tak skal du have. Ej, Hanne, du er mest chit-chat, get ready with me. Du den, der tager vloggen gerne videre i byen. Hun vil dele opgaverne ud. Ja, det vil hun. Ej, hold opgaverne, hun er sådan for os. Men, ja. Du jeg laver lige en schema. Ja, vi skal jo på arbejde. Ja, ja, ja. Ja. Hej, vloggen. Ralle, han er syg. 0-0-0-0. Det er Nats vlog. Er det Nats? Ja. Jeg har filmet 2 videoer i dag, og jeg er så glad over det. Jeg er jo Nats største fan. Det er jeg, det tror jeg er. Ja, det tror jeg. Jeg har lige misset et sekund en vlog. Det er sygt. I går, ikke? Den der lange en. Den, du senest har lagt ud i går. Den delte jeg op i 2. Hvorfor? Fordi så havde jeg lidt at se frem til at nyde sig. Så ventede jeg, så delte jeg den op. Det er et lille lifehack. Så kan I dele dem op, så er det ligesom, der er 2 videoer. Nej tak. Klokken er blevet 22.54, og nu vil vi slutte den her vlog af, fordi at jeg skal tage hjem. Jeg vil bare sige, at jeg håber, I kunne lide at se. Jeg håber, I kunne lide at se med i den her vlog, og at I har det dejligt derude, og at I har hygget lige så meget, som I har. Og vi ses et med her til, så gå ned og skriv. Grydeske. Ja. Så ses vi bare igen i min næste vlog. Hej hej. Yalla bye.